hvis vi så kigger på, altså, ja, du har været i gang i 1,5 år-agtigt. Ja. Omsætter for 700.000, da du kommer ind til os. Ja. På det år, jeg tror, du kommer ind nogenlunde i slutningen af året-agtigt. Det er meget godt. Ja. Og gør det. Så jeg tror faktisk, det er sådan noget 2,5 år, vi sidder i slut maj nu, ikke? Jo, sådan der. jo. Ja. Og er alene. Yes. Ja, modtaget. Så går det jo derfra, som du siger. Kan du ikke fortælle om altså netop det her med, helt til at starte med, hvad sker der så? Du kommer ind til os, og hvad foregår der? Så vi starter med at have et online møde, hvor du ligesom lærer mig at kende og min forretning at kende. Yep. Jeg lærer jer at kende. Hvad kan I? Hvad kan I hjælpe mig med? Ja. Kan jeg se et potentielt samarbejde, der gør, at jeg ligesom får forretning derhen, hvor jeg gerne vil? Det kommer vi så heldigvis frem til. Ja. Og så aftaler, at vi skal mødes og have et længere møde, hvor vi ligesom også siger, jamen, hvor vil jeg gerne hen? Sådan på længere sigt også. Hvad for nogle steps skal vi ligesom tage for at komme derhen? Hvad er mine drømme? Hvor står jeg nu? Hvad har jeg med nu? Ja. Og ligesom fik talt alt det igennem, primært tal. Ja. Fordi tallene viser overalt. Ja. Og tallene siger også, hvad er muligt nu? Ja.